Næringsstoffer i naturen. Vores formål er at undersøge bakterievækst i forskellige typer vand fra forskellige kilder. I et glas med agar er spurgt ind i vandet fra kilden, for at se, hvor meget bakterievækst der kommer. Hvordan vil bakterievækst indikere næring? Bakterier er ligesom mennesker brug for næring i form af forskellige stoffer, de skal indtage for at overleve. Bakterier kan til gengæld leve af stoffer, som vi mennesker indirekte ikke kan, som f.eks. nitrat og fosfat. Bakterier har generelt også brug for nogle meget specifikke miljøer, såsom en specifik temperatur, pH-værdi, iltniveau og andre affaldsstoffer fra dyr, der lever sammen med bakterierne for at kunne overleve. Men der findes millioner af forskellige arter af bakterier, og der findes næsten altid en bakterie, der er tilpasset til et specifikt miljø, hvilket er derfor, man ser bakterier overalt. Forsøgsopstilling. I vores forsøgsopstilling brugte vi 6 bægerglas, 6 agarplader, en tape, en tusch, tændstik, et lys og et Drygalski-rør. Og selvfølgelig også transportrørene, hvor i vi havde vores vand, som vi medbragt fra de forskellige kilder. Måden vi gjorde det... Fremgangsmøde. Vi startede med at forberede 6 petriskåle med agarplader i bunden. Derfra tog vi vandprøver fra forskellige kilder, og påførte dem senere til agarpladerne for at vurdere ud fra bakteriemængden næringsindholdet i kilderne. Vi tager vores Drygalski-rør og sætter det ned i etanol, hvorefter vi brænder den, således den kan blive steriliseret. Da den er kølet ned, sætter vi den ned i vores vandprøve, og derefter tilsætter vi fra Drygalski-røret vandprøven til agarpladerne. Vi lukker agarpladerne med malertape og lader dem stå i et mørkt og lunt rum i 2 dage. Derefter tager vi dem frem igen, men vi åbner dem ikke op. Vi kigger bare ned i dem. Vi undersøger bakteriemængden kvalitativt ved at tælle dem. Men det kan være en lille fejlkilde der, da hvis der er mange små kilder i forhold til en stor, så tæller de alle sammen for det samme. Og derefter sammenligner vi så i forhold til hinanden og vores kontrol, som var vores kogte vand. Vores forskellige vandkilder. I det her forsøg har vi optaget vandkilder fra 6 forskellige lokalisationer. Vi har optaget den første for Gentofte Sø, så har vi optaget en anden for Bernstorffsparken, 2 for GHG, som er en vandhane og en vandfontæne på første sal. Så har vi også optaget for en haveslange ned i en have, og så har vi optaget en kontrol, som er kogt vand. Vores resultater. Vi har valgt at opstille vores resultater fra den petriskål med mindst bakterievækst til det glas med mest bakterievækst. Som vi kan se her, fandt vi 19 bakteriekolonier i Bernstorffsparken, vi fandt 21 ved Gentofte Sø, 43 i Sofias haveslange, 23 bakteriekolonier fra kilden og skolen, og 13 fra fontænen fra GOG, og 52 fra vores kogte vand fra skolen. Det ikke er sådan super godt. Sammenligning. Her har vi sammenlignet vores bedste resultat i forhold til renhed og vores værste resultat i forhold til renhed. Det første billede, I kan se, er en fontæne fra første sal på GOG. Den har et total af 13 bakteriekolonier. Ud fra dette kan vi se, at det er det bedste i forhold til renhed, fordi der nemlig ikke har været så stor vækst. Udover det kan vi også konstituere, at der heller ikke er nogen svamp i bakterierne, fordi de nemlig ikke ser pjusket ud. I vores andet resultat har vi kogt vand. Der har vi et resultat af 53 bakteriekolonier. Ud fra det her kan vi se, at der har været ekstrem vækst, hvilket ikke skulle være sket, fordi at det nemlig skulle være vores kontrolforsøg. Men det er det nok sket på grund af kalkindholdet i elkæden. Så hermed kan vi også sige, at vores kontrol er mislykkes. Så hvad fortæller vores forsøg? Ved at tælle antal bakteriekolonier i petriskålene, kan man lave kvalificeret gæt på, hvor meget næring der er i vandet. Som vi så på det kogte vand, var der flest bakteriekolonier, så der har nok været mest tilgængelig næring for bakterierne. Vi så til gengæld også, at der var 13 fra fontænen fra GOG, hvilket så vil sige, at der ikke var særlig meget næring tilgængeligt. Selvom der ikke var per antal
mange bakteriekolonier i Gentofte Sø og Bernstorffsparken, var der rigtig meget svamp og andre typer bakterier, der havde bredt sig ud over et stort areal, hvilket nok indikerer, at der har været rigtig meget næring tilgængeligt. Så dette vil så sige, at der er et sundt økosystem i vandet.